Det har været underligt. Den seneste plade, jeg udgav, der er et par sange på, som forholder sig til en lille smule andet end fladskærm og det der tilhørende. Og altså, jeg blev rensaget af journalister, der ville have mig til at udtale mig om de mest mærkværdige ting. Og som jeg jo godt pointerer, altså, at jeg skriver bare sange, og altså, jeg synes, at for en mand i min alder, som stadigvæk fuldstændig pubertært påkalder mig omgivelsernes opmærksomhed, der ville det være mere påfaldende, hvis ikke jeg viste nogen form for refleksion på den samtid, vi lever i. Og andet skal det ikke forstås som. Det ville være pjatte. Med andre ord, så er det her i hvert fald en af de sange, jeg har fortrudt, jeg har skrevet mange gange. Og det tog cirka 4 minutter at knalde den sammen. Sig mig, hvordan kan man se, hvad for en der er henne? Spurgte du din far, og han sagde med et sigende nød. Det er nemt nok, det er ham, der beskytter og kurtiserer. Nu forstår du, at slørhæl har aldrig har fattet en brik. Hun fandt dig på Crazy Daisy under Slytter. I mødtes og I skiltes, men den del er temmelig banal. I hang som en hvid malevæg på hinanden. Til røven var flad som din fladskærm, og så gik det galt. Alfa han, alfa han, alfa han, alfa konsensus. Missionen er fuldbragt, du gør ingen fortræd. Din manddom står som en pæl i dit mudrede minde. Over den gang du lå og skrabt skinnet af dine knæ. I fik jer en bil, der var grimmere end en Berlingo. Du parkerede bekvikkelig, imens hun gik ind og solgte ud. Du ventede tålmodigt i regnen, til hun kom tilbage. Så sagde du, skat, hvem skal køre, når det skal du? Da hun smækkede med døren, stod du foran spejlet. Men du genkendte knap nok grimassen på ham, hun forlod. Så længtes du hjem, for mor er den bedste i verden. Og den eneste kvinde, der aldrig har sagt dig imod. Du trækker i ringen på låget, så dåsen den svupper. Og fingrene sejler i blodig tomater med græl. Du tørrer dem af under strømperne længst væk fra næsen. Og så tøffer du rundt på dit gulvtæp godt tilfreds med dig selv. Alfa han, alfa han, alfa hen, alfa konsensus. Ingen kan påstå, du stiller dig unødigt an. Måske er du virkelig den sidste barberede æbe. Men i så fald er Anja med fingeren den sidste hand. Nu modtager du knægten hver 14. dag på perronen. I følges i biffen, og du mærker hans fremmede hånd. På hjemvejen spiller du klovn, så der ikke bliver for stille. Og så han ikke pludselig spørger dig, far, er du egentlig en mand? Alfa han, alfa han, alfa han, alfa konsensus.
Du er nøgen på banen, og bolden bliver spillet til dig. Du drømmer uroligt, at lysene tændes i parken, imens publikum vender dig ryggen og går deres vej. Du lytter.